Hej, jeg hedder Emil, og jeg går i 2Q. Jeg vil gerne lave opgave 15, hvor jeg skal lave et eksempel på linjens ligning og et bevis for linjens ligning, og så vil jeg komme ind på distanceformel. Yes. Jeg starter her med et eksempel, hvor vi har, hvad kalder man det, to punkter på en graf, som for eksempel de her 2 punkter, hvor vi vil kalde den ene for A og den anden for B. Vi kan sige, at A's koordinater kan være 2,0, og B's koordinater kan være 6,4. Hvis vi minuser de her 2 punkter med hinanden, så finder vi afstanden mellem dem. Og det gør vi ved formlen vektor AB. Så vi siger B1 minuset med A1 og B2 minuset med A2. Og så sætter vi vores tal ind. Hvor B1 er 6 minuset med A2 med 2. Så har vi B2 som er 4 minuset med A2 med 2. Og det giver 4 her og 4 her. Men det er den retningsvektor, vi har at gøre med, som er de her punkter heroppe. Det er den retningsvektor. Så skal vi have den for at få en normalvektor. Så vi siger, at normalvektoren er retningsvektoren, som er hattet. Og derfor så kommer det til at være minus 4 øverst og 4 nederst. Yes. Nu hvor vi har det her punkt, så skal vi bruge formlen for linjens ligning, som er linjen er lige med A, så har vi x minus x0, a gange x minus x0, plus b gange y minus y0. Yes. Så sætter vi vores værdier ind. A det er punkter, som vi lige har fundet A og B, og derfor er det minus 4 her, ganget med x minus x0, som er vores startpunkt, så derfor så giver det så 2 her, plusset med b, og så har vi y, minus 0, som er vores andet punkt i start. Det kommer til at give minus 4 gange med x, 4x plus 8, der minus 2 gange minus 4 giver 8, plusset med by, og b gange 0, det giver, 6 gange 0, det giver selvfølgelig 0, så derfor så er det, der er så 6 her, hvad er det 6, så 6 y. Nu har vi så fundet et eksempel på en ligning for linjens ligning, som er det her. Man kan altid skrive det pænere, men det er vi ikke tid til. Yes. Nu vil vi komme i gang med beviset for linjens ligning. Beviset starter med, at man har en linje, hvor man har 2 punkter på. Det første punkt kalder vi for P0, hvor koordinaterne er x, 0 og y0. Det andet punkt kalder vi for P1, hvor koordinaterne er x1 og y1. Og så har vi så en normalvektor imellem de her 2 punkter. Yes. Vi starter med at finde ud af afstanden mellem de her punkter. Men først så kan jeg lige sige, at de her 2 punkter, de er ortogonale med normalvektoren. Ellers så vil det her punkt ikke ligge på linjen. Så derfor så kan vi så skrive, at normalvektoren er ortogonal med P0P. Sådan her. Yes.
Og når de to er ortogonale med hinanden, så vil det sige, at når vi prikker dem, så vil det give 0. Fordi at ellers vil det ikke ligge på linjen. Så når vi siger P, 0P, altså vektoren, prikket med normalvektoren, så skal det give 0. Og når vi prikker ting, så skriver det herovre, så skriver vi det op på den her måde. Så vi siger P0P, kan jeg lige kalde den P1 her. Stedet, fint. Prikket med normalvektoren giver 0. Og det kan vi også skrive som x1 x1 ja, minuset med x0 og y1 minuset med y0 prikket med normalvektoren, som vi kalder for AB her. Yes, nu skal vi så bare prikke dem, og det gør vi ved at sige, og det hele er lige ved linjen. Yes, der står L. Så vi siger A, parentes, x1 minus x0 plus b gange y1 minus y0. Og nu har vi så prikket dem. Og dermed er formlen for linjens ligning altså bevist. Yes, nu vil vi gå videre til det sidste bevis, som er formlen for distanceformlen. Eller beviset for distanceformlen. Jeg kan lige gå tilbage her og skrive sætningen, som jeg hurtigt glemte. Og det er jo selvfølgelig bare det samme som linjens ligning her. Så det vil sige, at det er L lige A gange x 1 minus x plus b gange med y1 minus y0. Yes. Så det vil sige, at de her to ting, de er det samme. Og det var egentlig bare det, jeg skulle bevise. Yes. Så videre. Distanceformlen. Fedt. Start med at skrive sætningen, som jeg glemte før, på den anden. Det er fint. Start med at skrive det samme som det, jeg lige har bevist, at vi skal bruge det på et tidspunkt. Så L lige med A x1 plus, altså vi skriver ikke 1, vi skriver bare ax x, eller by hedder det, plus c, ja, vi skal bruge det senere. Og så skriver jeg distanceformlen her, som er distancen af punkt til linje, giver det her ax plus by plus c, så afstanden af dem fra hinanden divideret med kvadratroden af a anden plus b anden. Yes, så gør vi lidt mindre, sådan her. Yes, nu har vi vores sætning, og den vil jeg så bevise nu. Så skal jeg bevise heroppe. Start med at vise det visuelt ved at lave en linje her, som så er givet ved, den her type af linje er bestemt ved ax, altså linjen ax plus by plus c. På den her linje, der har vi et punkt heroppe, som vi kan kalde for punkt P, som har koordinaterne x1 og y1. Og så har vi så, laver vi en normalvektor neden for den. Og så har vi så et punkt herover, da vi skal finde afstanden for punkt linje. Og det punkt kalder vi for P0, som har koordinaterne x0 og y0.
så laver vi så en linje fra P0 til x0, eller fra P0 til P, og den skal vi så projektere ind på den her normalvektor. Og det skriver vi ved at skrive P0P. Vektoren den skal projekteres ind på normalvektoren her. Så skriver vi sådan her. Yes, fedt. Så siger jeg så, at da det skal projekteres ind på hinanden, skriver det så på den her måde. Så jeg siger, da vi skal i gang med distanceformlen nu. Distancen fra punkt til linje er de her to projekteret ind fra hinanden. Og det gør jeg så ved at skrive P0P prikket med normalvektoren, og så afsender dem divideret med længden af den her normalvektor. Det kan vi også skrive ved at, da vi ved, at det her P gange, eller prikket med normalvektor, er det samme, som vi lige har gjort. Altså med den her punkt, eller den formel, vi lige har bevist, som er den her. Det skriver vi så som, A ganget med x1 minus x0 plus b ganget med y1 minus y0, og så er det så afstand fra dem divideret med længden af normalvektoren, og det regner man ved Pythagoras. Vi skriver kvadratet af a plus b. Yes, nu skal vi så bare regne de her parenteser ud, og det gør vi ved at skrive længden af a gange x1, som vi har her, minus ax0 plus by1 minus by0, længden af dem, divideret med graden igen, an plus bn. Og det vil så, derfor jeg viste den her tidligere, blandt andet, var fordi, at vi har de her to steder i vores tal lige nu, hvor vi ligesom kan se, at det er lige med det. Og det kan vi så sige ved at sige C er lige med, fordi når man rykker AX plus BY over på den anden side af C, og så det her det er lige med 0. Og der hvis vi rykker AX på den anden side, så vil det give minus AX minus BY. Og det er jo så det, der står her i vores tal lige nu. Så derfor kan vi skrive, i stedet for det her, kan vi skrive AX1 plus BY1, hvad kalder man det, plus C. Det C er lige med det her. Så længden af det, divideret med kvadratroden af AN plus BN. Og dermed er vores distanceformel nu bevist. Det her er det samme som det her. Yes, nu har jeg lavet et eksempel på den her linjens ligning, og så har jeg også bevist formlen for linjens ligning, og så har jeg også bevist distanceformlen. Tak for så meget.